Halløj YouTube, og mange tak fordi I har haft tid til at vente på den næste film vi har. Den næste film vi har lavet til jer her, det er om vores ferie til Hongkong, og den vil pigerne rigtig gerne fortælle jer om. Først som altid har jeg lige et slide her med, hvor vores overnatninger, prisninger er inde, vores transportpriser, og hvad vi har brugt på eventuel transport imellem de forskellige steder og hoteller vi har boet på. Prisen nederst, den hedder 26.500. Med i det skal der så også tages mente for, at min lillebror Søren indgår i det regnestykke, så du kan nemt trække 25% fra. Her står vi i Abbey sammen med min bedstemor, bedstefar, min onkel, min far, min søster og mig selv. Her står vi i Billund Lufthavn. Som vi lige har været på flyet. Her var mælkeplik. 1-6. Endelig er vi ankommet til Hongkong. Så lykkedes det. Efter 16-17 timers rejse er vi ankommet til Guldhotellet i Hongkong. Og vandet lige herude. Efter 1,5 time i kø er det nu endelig vores tur til at tage cable car op til toppen af bjerget, der ligger hensides 25 minutter, så er der kommet op. Og så kan man se den store Buddha. Og når vi endelig kom op på det store bjerg, så vi den kæmpe Buddha og det hellige kloster. Så er vi kommet ind i fiskebyen. Alle mulige delikatesser og alt muligt. På fiskemarkedet var vi ude at sejle i en båd. Vi så huse på pinden, og vi så delfiner, og vi fik lækker fiskemad til aftensmad. Vi besøgte Rutland Park, som er et naturreservat. Jeg tror, de smager virkelig godt. Hvis den der flue kan gå væk. Okay, vi skal teste snorbær. Kan du give os en alle sammen? Det er nærmest anrettet som små chokoladestykker. Okay. Kan vi se, om vi er klar? Det er nærmest helt som et lille kunst. Hvor er vi gode? De er 4. Det kan du godt. Hvor vil han 1-6? Okay. En af de store taste-tests på den tur her, en egg tart, det er en af nationalspecialiteterne i Hongkong. En gammel engelsk tradition, der er videreført. Dammer, vil du smage først? Den er lidt varm. Og bedst faktisk smage. Hvad tænker vi, pigerne? Hvad tænker vi? Hvorfor en karakter? 5. Og så side. Så er vi nået til potentielt fælles højdepunkt indtil videre for mit vedkommende. Det er, at vi skal ind og gå i parken her, hvor steningsprinterne er op mod 18-20% nogle steder. Der må hun vise for sin helt fantastiske side, hvor hun siger, at hun glæder sig helt meget. Er det rigtigt, Dammer? Glæder du til det her? Giver du op allerede nu? Ja, men det er altid godt, vi kan bare... Hvad er det ret bedst, nu er vi på fødevaremarkedet igen her. Og det har vi jo set før det her, men vi aldrig har set før det er, at man kan købe en skildpadde. Og så tilberede den. Så kan man købe her. Kan du købe levende frøer. Det koster 25 kroner stykket. Det er hvor kæmpe store de er. Ja. Morgen, det er 4-5 stykker. Nu går vi ind mod lokturens højdepunkt. Disneyland Hongkong. Og vi er tidligt oppe. Klokken er lidt over 7. Så der kommer ind på de gode pladser. Hvor er vi henne?
Hvad skal vi prøve for en? Den orange og den der. Okay. Vi starter med den der. Den her, frit fald. Vi fik både billeder med Jumbo, Kaptajn Marvel og se lige høres udstillinger, og så spiste vi aftensmad med Mickey Mouse. Og gæt, hvad der sker nu. Det vi er vidne til her, det har jeg ikke oplevet i mit næsten 36 år lange liv. Min far på vej i en swimmingpool. Men når børnebørnene er ude at bade, og der er ingen tyskere i nærheden, så kan det være, at der måske er en chance for, at han kommer ind. Det her, det er langt ud over, hvad vi overhovedet kunne forvente, at der er sket på sin tur her. Og så siger man, at man ikke kan lade en gammel hund nye tricks. Far, han har købt matchende t-shirt til os, og vi fik et godt billede for slottet. Vi er jo i Disneyland, og vi har købt sådan her bog, og det handler på, at vi skal gå hen Og finde sådan nogle stempler, som vi kan trykke ned, og så kommer det i bogen. Har vi dem alle sammen? Ja, og den skal vi høre her nu. Og den får vi herovre. Og så får vi en præmie. Hvad tror I præmien er? Bare lige så... En lille dobbelt, hvad tror du? Jeg tror bare, det er en lille bamse, man får. Fortæl os lige, hvad vi fik. Vi fik en mønt. En guldmønt. Disneyland guldmønt. Så er vi for alvor kommet til storbyen Hongkong. Og jeg skal lige love for det. Jeg er stadigvæk sådan med. Vi kiggede på Sonny-Hjelsen, og vi fik hotdog til aftensmad. Det må vi jo godt. Så er vi ankommet til fælles højdepunkt. Pokémon kort. Pokémon kort. Pokémon kort. Er fedt for? Jamen, man kan godt se det for jer, må det være helt vildt fedt. Hongkong by night. Vi har været at kigge på Pokémon-musik. Vi så kun 1 ud af 4 etager. Så i morgen står på Pokémon hele dagen. Dag 2 i Hongkong City. I dag skal vi ud og besøge Victoria Peak. Og nu er vi nået ud til det fine område. Lige til reference, så bor vi på 30. sal. Vi skal have Tangulu igen, ligesom vi fik i Japan. Hvad skal jeg have for en slags? Jordbær. Vi skal taste Tangulu. Lad os smage den samme. Ja, det er den under. Der må du skal lige have den her. Bare smag. Hvad siger vi? 1 til 6? 6. Ja, det var det bedste nogensinde. Om morgenen tog vi til Victoria Peak og fik et godt billede fra hele Hongkong. Og senere tog vi på fiskemarkedet. Så er vi ankommet til fiskemarkedet ved Le Wu Mun Pap. Herinde, der vælger man selv de fisk, man gerne vil have at spise. Det vil sige, man går over og vælger en fisk, så hakker de hovedet af den for dig, så tilbereder de den for dig, og ja, så spiser man den. En brutal og rå oplevelse. Faren har snakket om, at man skal have en skildpadde nu, og så vil jeg gerne prøve frøer. Vil du forklare, hvad vi har gjort så? Jeg tror, vi har bestilt en fisk. Kasse. Rigtig frisk fisk. Nu skal det ind, og så skal det ind og tilberede det. Yeah, I give you half patty for 2 person. Yeah. Okay, yeah. Det man gør, det er, at man køber sin fisk herude. Og så går man ind på restauranten her bagved, og så tilbereder de det for en. Far skal have sådan en blæksprut herovre. Så skal man. So this one, how to cook you like?
This one, how to cook you like? You like it fried with the garlic? It's very yeah. Så får jeg bare den her med hvidløg. Okay, if later you want to order more seafood, then they will. Nu er den snart væk, den der lå. Så du gå det andet. Det resten ligger her. Og primært ligger her. I dag var vi på Star Avenue og så Bruce Lee-statuen. Så er familien på Korean Barbecue. Det er en meget, meget farlig kombi at lade familiens 3 fedeste drenge tænde på. Det bliver ikke en overskudsforretning for dem i dag. Dan, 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 dangi. Den sidste hele dag, vi havde i Hongkong, besøgte vi Lin Garden, som er et helt utroligt smukt sted, hvor blomster får lov til at vokse så store og flotte, og templerne er lavet igennem flere århundreder. En helt enestående oplevelse. Mageløse bygningskonstruktører. Ikke brugt et eneste søm, eller sten, eller cement, eller sådan noget. Det var 3 lagt oven på hinanden. Så vi landede i Danmark. Yeah. Endelig er vi kommet til Danmark.